Så er vi i gang. Hej, jeg hedder Jesper. Jeg er 42 år gammel, og jeg har jo kørt galt i min bil som 19-årig, 7. november 2002. I et sving, jeg drejer bare ikke. Jeg kører lige ud og ved ikke hvorfor, men ambulancen kommer så og henter mig. Jeg blev smidt i respirator i ambulancen, og de fragter mig til Nykøbing Falster sygehus, hvor de lige foretager en CT-scanning af mig, lige for at se, hvad der er galt. Og derfra bliver jeg så overført direkte til Rigshospitalet, hvor jeg ligger i en sengeliggende respirator i 14 dage. Derfra kommer jeg til mig selv og bliver så overført til Hvidovre Hospital. Der kan jeg så hverken gå eller tale, og lang genoptræning og med gangvogn, høj gangvogn og talepædagoger og noget, ikke? Så, men jeg bliver så overført derfra til Vordingborg sygehus, hvor vi løbetræner, og jeg træner generelt og sådan nogle ting. Det begyndte at blive lidt kedeligt for mig, fordi at jeg ville jo gerne noget mere. Så jeg kom hjem efter en indlæggelse på 4 måneder og 21 dage, som sådan nok ikke er så lang, men jeg kom hjem. Og jeg kommer hjem til en verden, hvor jeg ikke må køre bil, hvor jeg ikke har noget arbejde og sådan ting. Jeg var så nede i arbejdsprøvning på BMW Holeby Diesel. Lige for at se, kan jeg, men finder hurtigt ud af, at det kan jeg ikke. Og det sagde jeg så også selv til lærlingmesteren, og jeg kan ikke. Når jeg kommer hjem, hvad så? Snakker. Så kommer jeg så hjem til mor og far, ikke? Og jeg må ikke køre bil og noget, ikke? Det var forkert, det var underligt. Så min søster fik en kæreste, som var bandittersupport, og jeg var faktisk mere sammen med Kim, end hun var. Og det var med stoffer og alt muligt pjat, og jeg får så stoppet det forhold, fordi jeg tænker på min søster, og det var ikke noget, der var ved for hende. Men ellers så var livet derhjemme, det var ikke optimalt, og ja, så jeg flytter til Faxe Amtsplejehjem, ja, i Faxe, hvor jeg så, fordi også min mor og far, ikke, det var svært for mig at leve sammen med en teknobombe, og hvornår går han af. Men jeg bor på Faxe Amtsplejehjem, og kæreste får jeg der, og træning og sådan nogle ting. Men det var ligesom om, at kæreste, ja, men jeg manglede noget mere. Så derfra flyttede jeg mig altså lige på Vejle Fjord. Et halvt års tid, og kommer tilbage til Faxe Amtsplejehjem. Kæresten er flyttet derfra til Næstved. Jeg flytter til Vordingborg. For at have et arbejde der på Platangården, men det var bare, der manglede bare noget. Så derfra flytter jeg så til Tinglev i Sønderjylland, med morgen og op på et tag, og jeg skal satme komme efter dig. Men ja, der bor jeg og kommer ud i min eget hus i byen, og ja, 2 stoffer og sådan nogle ting. Det var så ikke så smart, men de, der leverede stofferne til mig og sådan nogle ting, jeg havde udtalt mig forkert om stofferne. Så de kommer 4 mand om til mig i det hus, jeg boede i ude i Tingleby. Jeg blev slået ned. Næsten med døden til følge. Skadestue og noget. Så kommer jeg tilbage til mit hus, og jeg var utryg. Jeg var bange. Fordi at, ja. Så derfra snakker jeg så med min kontaktperson, Rikke Lauritsen, og vi finder stedet her, og jeg kommer hertil, og det var fint nok. Men først og fremmest så ville jeg hellere bare væk. Men jeg bor her, og jeg finder mig selv og bor de forskellige steder her på stedet. Kommer herned, hvor jeg har mit eget hus, og
Så det er en fine terrasse, og som du så ligesom kan se, jeg har jo skabt min terrasse hyggeligt, og klipper der hækkene, og har lavet min egen bålplads, og fodboldbanen har jeg lavet derude, ikke? Men jeg har det rigtig godt her. Hvor længe er det, du har boet her, Jesper? Og jeg har boet her i 16 år, snart 3 måneder. Og jeg har det godt. Og medarbejderne, de hjælper også mig, støtter mig, og vi sidder her og snakker om livet, og om hvilke udfordringer jeg eventuelt har, eller ligesom bare er den hyggelige, som ligesom får mig ro og i glæde. Så derfor har jeg det rigtig godt, og jeg synes, at for mig at se, er det et godt sted at bo, fordi at, her har vi naturen, og hører det der latterlige tog, der kører her en gang med, og det er jo bare, det er jo rart for mig, så jeg har det godt, og jeg skal ingen steder herfra, for som sagt har jeg det godt her, og medarbejderne her hjælper og støtter mig, og de hjælper og støtter mig også til den ting, at jeg om ikke andet har det godt, og jeg bliver glad og tilfreds for den tilværelse, jeg har. Så det er et rigtig godt sted at bo her, og ja, der er ledige lejligheder her, men det forstår jeg så ikke noget af, men jeg kan kun til andre sige, at det her det er et rigtig godt sted at være, og her har du muligheder, og for det har jeg mærket. Så har du hjælp til struktur? Ja, og så er det jo sådan der også det, vi har jeg har et ugeskema derinde, ikke, hvor der ligesom står, hvad de enkelte dage de går på, og så har vi så også en dagbog, som vi skriver i, eller det gør medarbejderne, da jeg har styrkelsesbesvær i højre arm, ikke, og så vi skriver dagbogen her, hvor vi ligesom skriver om, hvad de enkelte dage har indeholdt, og hvordan det har påvirket mig, og det er jeg jo rigtig glad for. Fordi jeg tager det også ligesom mere struktur i det, og hvis der er ting, jeg glemmer, kan jeg lige slå op og se, det var det, vi lavede. Så det er jeg rigtig glad for. Så om end ikke andet, så synes jeg, at det er... Ja, jeg forstår ikke, at der ikke er flere medarbejdere, der gerne vil hæve, fordi jeg synes, at her har jeg det optimalt, og jeg synes, det er et rigtig godt sted at være. Så ja. Tak for det, Jesper. Ja.